Sorrow Production Beats. Sus, gør mig 10 i tus. Kommer fra seng, grund af en billig bus. Jeg synes, at jeg står i det der kærlige knus. Og nu vil livet kun det der weed og booze. Har 10 år på denne skole. Nu skal jeg flytte, men vil gerne blive boende. Hvad skal der ske? Shoot! Nikkerne flyver, klar for deres redder. Tid til at bruge de vinger, du gav. Vinger, du gav. Tid til at bruge de vinger, du gav. Nikkerne flyver, klar for deres redder. Tid til at bruge de vinger, du gav. Hvad skal der ske? Denne skole bringer frustrationer. Kommer for sent, susen får depressioner. Sidder bagerst med min hætte på. Hvis du ikke vil være her, må du hellere gå. Adrenalin er svært at undgå. Det er derfor min sæt, dem jeg omgås. Vildens hus i mit hjerte. Når jeg smutter, får jeg smerte. Holdet holder til hver en tid. Indre sikker når vi er i nærheden. Mentalitet nægte kærligheden. Nu er det 9. klasse, vi er færdige med. Vi kom, vi så, vi sad. Vi kaster med karameller. Gør at det regner. Vi gør at 0. til 8. de flyner. Nu er vi færdige, så det er tid til at fejre. Bumpen sikker vores bold igen. Tror med at springe igen. Vi laver ninja, tager 4 af. Tina jagter som vi er slag. Vi slår, vi laver harakit kat. Vi laver lidt distat. Christian, han giver mig stress. 7. klasse, tror de er fast. I vil være min side ho. De ved, jeg har det money flow. Det er mig, der bestemmer, hvordan det skal gå. Susan siger til mig, du får 12. Jeg kunne gøre det uden mit hold. Viberne flyver, klar for deres red. Tid til at bruge de vinger, du gav. Vinger, du gav. Tid til at bruge de vinger, du gav. Viberne flyver, klar for deres red. Tid til at bruge de vinger, du gav. Vinger, du gav. Tid til at bruge de vinger, du gav. Viberne flyver, klar for deres red. Tid til at bruge de vinger, du gav. Hvordan er det meningen, jeg skal overleve? Når lærerne begynder at overdrive. Kommer 2 minutter senere. De kan ikke holde det ud længere. De siger, at vi kun vil have problemer. Men I kan få mine mellemfinger. Det er tid til at bruge de vinger, vi dem gav. For dem skal vi bruge, inden vi går af. Tysk, dansk, engelsk eller fransk. Fuck det hele, vi vil bare op. Tager en engel, tager fuck it. Læreren kommer, siger vi skal ned. Vi tænker shit. Illegal aktivitet. Men for mig er det en realitet. Min sæt har min loyalitet. For når Tina spørger, er det aldrig sket. Ingen bror bliver overset. Det er Vibensus mentalitet. Shoot.